hedder Louise Hervil, jeg er børnefysioterapeut og vil gerne byde velkommen til Den Glade Udvikling. Her vil vi gerne præsentere jer for dinoen. Dinoen består af to møbler i ét. Og det, der især er karakteristisk, det er, at der er en sliske på, som kan bruges som rutsjebane. Så det er fuldstændig oplagt at gøre det. Og som I kan se, så er barnet helt med på den. Faktisk så meget med, så han også vil prøve at gå på den. Før rushede vi på numsen, nu rushede vi på maven og kan fortsætte derfra. Nu har vi sat den lidt anderledes, for vi har med et barn at gøre, som kan bevæge sig i alle niveauer og er værd at øve sig på det. Og når barnet griner, griner jeg med, så han er helt sikker på, at ham og jeg, vi leger sammen. Og dinoen er faktisk så stor og så stabil, så den er rigtig, rigtig god at stille sig op af. Og nu lokker vi lidt igen, for det er det, der skal til for at lave lidt variation i bevægemønstret. Og der var en lille dreng, der faldt her. Ikke så langt, men nok til, at det er så fint, at far viser, at der er ingen fare på færde. Vi skal videre. Og det skal han jo. Igennem tunnelen. Den anden del af dinoen har sådan en lidt nubret overflade, som faktisk gør det nemmere for barnet at ligge på. Der er lidt modstand på, således at barnet ikke bare glider ned. Men det, der også er dejligt, det er, at fingrene, de små fingre, faktisk også kan få lidt bedre fat. Og det vil sige, at denne her stabilitetstræning, hvor han sidder på sin knæ og bevæger sig, egentlig er lidt nemmere, og på den måde også lidt sjovere. Og jeg tror, der er en her, der overvejer, hvordan søren kommer jeg op til bolden. Tak for nu. Jeg håber, at I er blevet inspireret.